Velkommen til video nummer 3 om fotokemi. Den her video den vil handle særligt om lamper, Bærs lov, hvordan den bruges og hvordan der er begrænsninger ved brugen af den. Vi ved allerede fra nogle af de tidligere videoer, at hvis vi har nogle farvestoffer, så kan de farve opløsninger, og jo flere molekyler vi har, der er farvestoffer, jo mere lys må der ligesom blive absorberet, og jo mere farve må der ligesom være. Det betyder, at hvis man kigger på sådan nogle glas af den her type, så kan man se på den komplementære farve, som her, når den er violet, så vil den komplementære farve være gul. Og man kan forestille sig, at hvis der passerer gul lys mellem de her opløsninger, så vil der dybest set blive absorberet mere og mere, jo mere violet opløsning er, fordi der er mere og mere af det farvestof, der er violet nede i opløsningen. Så formålet i dag er i virkeligheden at få kvantificeret det lidt mere præcist. Hvad er sammenhængen altså mellem koncentrationen af de molekyler, der er farvestoffer, og hvor meget lys, der bliver absorberet? Den kvantitative sammenhæng, der er mellem koncentrationen og absorptionen af lys, det er det, man kalder for lambert beers lov. Og det første, vi gør det er, at vi kan prøve at overveje, hvordan kan vi måle absorptionen. Det vi givetvis gerne vil gøre, det er, at vi vil have vores farvestof i et opløsningsmiddel. Så til at starte med vil vi nok egentlig gerne måle, om det her opløsningsmiddel absorberer noget af lyset i sig selv. Det kunne være vand, og det er givetvis ikke særlig meget, men det er stadigvæk rart at have et eller andet mål for, hvad vores nulpunkt eller reference ligesom skal være. Så kan vi prøve at tage og måle på, hvor meget lys kører der så igennem en opløsning af vores farvestof i opløsningsmidlet. Og så har vi sådan to intensiteter af lys. Tager man forholdet mellem dem logaritmisk, så får man sådan set den værdi, man kalder for absorbansen. Og absorbans og absorption har meget med hinanden at gøre, men det er ikke helt den samme ting. Absorption kan man jo sige er sådan lidt med et fænomen, mens absorbans meget specifikt er den her relative forskel mellem de her to lysintensiteter. Og som jeg sagde lige før, så den her intensitet med opløsningsmiddel, det er også, man tit gør, når man sådan kalibrerer et udstyr. Det er ligesom at sætte en slags nulpunkt. Med absorbansen på plads, så kan vi begynde at overveje, hvad andre komponenter, der spiller en rolle for absorptionen. Og vi gør det ud fra sådan et standard eksempel. Så det første, vi kan prøve at tænke i, det er, hvad sker der, hvis koncentrationen bliver højere? Jamen, så vil der jo være flere molekyler, som kan absorbere det lys, vi indsender. Så det betyder, at færre af dem kommer igennem af de fotoner. Det betyder højere absorbans. Man kan også prøve at tænke i, hvad hvis vi gør den her sådan bredde af vores måleglas længere? Det er det, man kalder for kyvettelængden. Så altså den her. Så vil det jo også være sådan, at selv hvis koncentrationen er den samme, så vil hver lysbølge ligesom støde ind i flere farvestofmolekyler, så flere af dem også bliver absorberet. Så det giver altså også en højere absorbans. Og derudover så ved vi allerede fra de her absorptionsspektre, at der er en ret stor forskel i, hvor meget lys, der bliver absorberet ved hver bølgelængde. Så det må ligesom også på en eller anden måde skulle med i vores overvejelser. Og de tre ting, det er også de tre resterende elementer, vi ligesom har i Lamberts lov. Så Lamberts lov kan i virkeligheden udtrykkes på to måder, nemlig ved sådan intensiteterne, som vi havde før, som var ved til at definere, hvad absorbans egentlig var, og så med de her tre andre størrelser. Den aktuelle koncentration af vores farvestof, kyvettelængden, som man kalder den her, og så den her ekstensionskoefficient. Vældig langt over. Og der er to komponenter af den, fordi den siger jo sådan noget om, hvor meget et bestemt molekyle absorberer af lys, men den gør det også ud fra en bestemt bølgelængde. Så når man slår den op, vil det altid være ved en bestemt bølgelængde. Og typisk så vil det være sådan, at man måler der, hvor der ligesom er den højeste absorbans. Så det vil sige, at i det her tilfælde, så har man ligesom et, et epsilon øh, max her, altså den højeste ekstensionskoefficient. Og det er selvfølgelig fordi, man gerne vil have lidt forskel i sine absorbaner. Så måler man helt hernede, så vil der jo ingen forskel være. Og de tre elementer, det er ligesom dem, man har. Man skal jo være opmærksom på, at den her ekstensionskoefficient, selvom den er ret specifik, både i forhold til hvilken molekyl der er og hvilken bølgelængde, så spiller det også en rolle, hvilke opløsningsmidler man bruger. Og det spiller virkelig også en rolle nogle gange, hvad temperatur man arbejder med. dejlig. Så det var Lambert Bærs lov. Men hvordan måler man alt det her? Jo, det gør man ved at bruge en maskine, der hedder et spektrofotometer. Og når man gør det, så siger man, at man laver spektrofotometri. Så, så nogle spektrofotometer, de ser ud på den her måde. Der vil være en lampe, der sender noget lys ud. Der vil være en linse, der ligesom fokuserer det. Så vil der være en prisme, eller en monokromater, der ligesom kan splitte lyset op i de forskellige sådan bølgelængder af lys, der er. Og så er der to ting, der kan ske. Enten så vil man gerne måle sådan en specifik bølgelængde. Det var det, som jeg viste før, man kunne vælge et sådan maksimal ekstensionskoefficient og måle det der. Men det kan også være, at man gerne vil have et helt spektrum, et fuldt spektrum. Og så kan man selvfølgelig det, at man dybest set tager en masse målinger af sådan en enkelt bølgelængde, og så ligesom ligger sammen, så får man et fuldt spektrum. Godt nok, lad os prøve at bruge Lambert-Beer's lov. Så man kunne forestille sig, at en opgave lød på, at uh, det her farvestof, brilliant blue, det er det, der mest normalt er uh, i blå fødevarer, Og uh, hvis man gerne vil bestemme, hvor meget der er det i en blå energitræk, hvordan gør man så? Det første, man skal gøre, det er, at man skal måle et fuldt spektrum af det her farvestof og finde ud af, hvor den her ekstensionskoefficient ligesom har sit maksimum. Fordi det er jo de steder, som øh, absorbansen som vil højst, så det er også der, der er de største forskelle at spore. Det gør det nemmere at lave målingerne og nemmere at se forskellene. Så i det her tilfælde, der er det altså ved 630 nanometer med sådan noget guld-orange lys, hvilket passer meget godt med, at stoffet jo er blåt. Godt. Næste ting, der skal gøres, det er, at vi skal prøve at finde den her ekstensionskoefficient ved den her bølgelængde. Og det er ikke noget, man typisk gør ved at slå det op, fordi som sagt, der er så mange af dem, og den også er så følsom i forhold til, hvad opløsningsmidler og sådan noget, man bruger. Så det, man i stedet for gør, det er, at man måler absorbansen af nogle kendte koncentrationer af farvestoffer. Så man laver simpelthen selv nogle koncentrationer af det her farvestoffer, og putter ind i spektrofotometer og måler. Og så får man jo dybest set et datasæt der ser sådan her ud. Og så kan man sige, at jævnfører lov, så kan vi jo se, at øh, hvis vi kender kyvettelængden, som givetvis er en centimeter, det er ligesom standardlængden, så kan vi jo finde ud af, hvad den her ekstensionskoefficient i virkeligheden er. Og det kan vi jo gøre hver gang, at vi laver en måling. Og den lidt mere raffinerede måde at gøre det på, det er jo så ved i virkeligheden at sætte det her op som en slags regression. Og det her, det ligner jo en linær funktion, hvor at x'et ligesom kunne være koncentrationen af vores farvestof, og y'et, det kunne være absorbansen. Og så den her a-faktor, vi ganger x med, det kunne være vores ekstensionskoefficient og kvittelængde, og kvittelængden er så en, så dybest set er det bare ekstensionskoefficienten. Og så er der jo også normalt et b-led i sådan en lineær funktion. Det er der jo ikke i lov, så det vil sige, at det skal helst ikke være til stede, når vi ligesom laver regressionen. Her har vi regressionen, datasættet sat ind her, og øh, som man kan se, så er den lineært jo beskrevet her. Og det, man skal gøre opmærksom på, når man har lavet den her, det er virkelig, om dataen her ligesom giver meningsfulde og gode regressioner. Og der er to ting, man skal kigge på. Det ene af den her er i Den siger jo, hvor godt ligner de her punkter i virkeligheden en lignende funktion. Og det gør de rigtig godt, fordi den er meget, meget tæt på at være en. Det er super. Det andet element er, den her B-værdi, som jo er en del af den lignende regression, Siden den ikke er har været så skulle den jo meget gerne sådan rent teoretisk være 0, så den skal helst være meget, meget lille. Og det er den også i det her tilfælde, så det er sådan set meningsfuldt nok. Så de to elementer tyder ligesom på, at vi har en god sammenhæng her, og vi godt kan bruge den øh, reaktionsmodel her til ligesom at være stand ind for Lambert lov. Og det sidste vi gør, det er dybest set så, at vi tager noget af vores energidrik og måler absorbansen af det, så tager en lille prøve ud, måler hvad er absorbansen ved de her 630 nanometer, vi også målte før. Og så bruger vi vores regressionsmodel her til ligesom at plukke en absorbansværdi ind her, og så finde ud af, hvad er x, altså hvad er koncentrationen af vores farvestof. Og det kan man gøre sådan her. Bingo så får vi en øh, koncentration i mål per liter. Det er meget normalt, det er nogle meget, meget små tal med farvestoffer, fordi en, en ret lille del øh, farvestof kan faktisk farve utrolig meget i forhold til, hvad vi er vant til. Så øh, vær ikke bange for, at jeres koncentrationer bliver meget, meget små, og vær heller ikke bange for, at jeres sådan, ekstensionskoefficienter de bliver vældig, vældig store. Hvad jo opmærksom på, at man kan ikke sådan, øh, hvis man skal gøre det ordentligt, kan man ikke bare fjerne det her billede. Selvom vi godt ved, at det ligesom burde være hul så skal vi stadigvæk følge den model, vi ligesom har opstillet her, og medtage det sådan i vores beregninger. Andet at gøre, vil sådan set være en fejl, for så vil det jo være sådan disregarded, den model, vi selv lige har været med til at lave. Og til sidst et par ord om begrænsninger, der er ved brugen af lov, som primært handler om, hvordan spektrofotometeret egentlig fungerer, fordi Måler man eksempelvis nogle meget lave absorbanser, så skal man være opmærksom på, at der er jo ingen nedre grænse for, hvornår at støjen, der vil være lysstøjen i sådan en fotometer, den vil begynde at spille en for stor rolle. Og det kan man selvfølgelig gøre rigtig meget ved, for eksempel at kalibrere, når man starter, men man skal være opmærksom på det her med at små værdier på et eller andet tidspunkt begynder at være meningsløs små. Der er også en anden vej, så hvis man måler alt for høj absorbans, så kan det også være et problem, fordi en meget høj absorbans jo betyder, at den lysintensitet, man måler sådan på den anden side af kuvetten, i virkeligheden er meget, meget lav. Og det kan godt være, at den bliver så lav, at det igen også ligesom vil slå ud for støj. Og man kan tænke på det på den her måde, at hvis man har en eller anden prøve, der i rigtig forvejen har en høj absorbans, og man så øger koncentrationen endnu mere, hvis nu det betyder, at alt lyset i virkeligheden er absorberet, allerede når man når halvvejs igennem kyvetten, så spiller den anden halvdel jo ikke længere en rolle, og det betyder, at den her linearitet, der ligesom er ved Lambert lov, den går af fløjten. Og øhm, der er selvfølgelig forskel på spektrofonometer, men man plejer at sige en tommelfingerregel, det er at lade være med at gå over en absorbans på en, det giver en gode resultater. Og det har jeg faktisk prøvet at tage noget data på. Så øhm, jeg har prøvet at øh, finde frem, den prøve her, vi så til at starte med, er den her til højre, hvor absorbanserne i virkeligheden er under 1. Så det var det for eksempel før. Og der har jeg dybest set taget en masse målinger, som også ligger over det. Og øh, herover der kan man se alle mine målinger. Og der kan man se, at øh, lineariteten her er forfærdeligt dårlig. Man kan også se det rent grafiske, når vi begynder at bevæge os op her. Så begynder det i hvert fald på de blå punkter her, som er dem, der ligger mellem øh, 1,5 og to der kan man se, at det bliver fuldstændig forfærdeligt. Det er på ingen måde lineært, man kan også se nogle sådan rigtig dårlige ting med, at når man for eksempel øger koncentrationen, så går den lidt ned her, hvilket giver fuldstændig meningsløst. Så det er meget tydeligt her, at de blå punkter skal væk. Så har jeg prøvet at skære ned, sådan at vi har mindre end 1,5 i absorbans, og der kan man se, der begynder vi bestemt at have noget, der ser noget mere meningsfuldt ud, både i forhold til vores r værdi og i forhold til vores B-værdi, og også sådan rent visuelt, så ser det sgu også meget bedre ud. Så det kan egentlig godt være, at mit spektrofotometer det har det meget fint med at måle under 1,5 i absorbans. Men man kan også godt se, at når man går hen til så bare at bruge en, så får man altså også noget, der er øh, sådan i virkeligheden gør det endnu bedre, så ens b-værdi bliver endnu lavere, og den her r'-værdi, den bliver sådan set også en smule bedre. Så lad være med at gå over absorbans på, øh, på en, og i hvert fald ikke, i hvert fald aldrig nogensinde sådan over halvanden. Og øhm, det skulle være det. Næste video, den kan ses her, og inde på gymnasiekemi så kan man se flere videoer, opgaver og quizzer og simulationer.